Hej, mit navn er Martin, og jeg er medejer af Ragbody. Til daglig står jeg for den kreative proces inden for produktudvikling. Designet til vores nye frame-kollektion skulle først og fremmest passe ind i vores formål, som er Stretch Your Space. Og de principper, som vi arbejder ud fra, som er stærke og holdbare produkter, som skal kunne tilpasses kundens behov gennem årene. Designet er derfor lavet med udgangspunkt i vores stramme linjer, men med et mere minimalistisk og fint udtryk. Frame-kollektionen består af tre serier. Gulvstående stativer, væghængte og et bygselvunivers, som vi kalder Frame Walk-in, som er kernen af det, vi gerne vil være. Walk-in-serien er konstrueret til at tilpasse behovet i hjemmet. Alle moduler i systemet kan flyttes rundt på få sekunder, så man opnår en multifunktionel møbel, som kan bruges i garderoben, i stuen, i vinkælderen og til alle former for opbevaring. Et møbel, som står imod tidens trends, den er lavet til at bygge om, bygge til og tage med sig.